Hej og velkommen til dagens guide her i Rabens Tutorials og Miniguides, hvor jeg vil lære jer lidt om de basale ting i Photoshop stadig her i de første par omgange. Og jeg har valgt at tage op en request, jeg fik fra Chris KP10 omkring Blending Options, som er den funktion, som jeg kommer ind på lige om lidt. Og til det der har jeg også valgt at lægge noget opacity og fill ind over, hvad forskellen på de to er, og hvornår man skal bruge hvad. Og det er lidt det, der vil komme ind på i de næste par minutter. Blending options, det er simpelthen, når du går ud på layers her, du har 4 layers, så højre klikker du altså på et af layerne. Her har jeg så valgt min test text layer her, og så kan du se, så kommer der en stor menu frem her, hvor du kan vælge mellem diverse ting. Der er blending options heroppe i toppen, og det er primært den, du kommer til at bruge, når du højre klikker på de her layers lige til at starte med i hvert fald. Så klikker du altså ind på den, og så får du altså et vindue frem her, hvor der er nogle muligheder herude i venstre side af vinduet. Den første, det er Bell and Embers, alt efter hvordan man vælger at udtale det. Og det er simpelthen, som I kan se her, at teksten, eller det som man nu vælger, det får skygger og noget lys på, så det ser ud som om det står fremad. Og der kan man så både vælge hernede ude i selve der, hvor du så vælger, hvad du skal gøre ved det. Inden for den kategori, du har valgt, så kan du så vælge blandet med, om det skal se ud som om det går ud af skærmen, eller ud af billedet, eller om det skal gå ind i billedet. Alt det, hvad man vil. Som sådan her, der ser teksten jo ikke særlig vildt fed ud, synes jeg i hvert fald ikke. Jeg bruger meget tit, at jeg sætter den faktisk nærmest op på max, sådan så du får en mørk tekst hernede i det ene hjørne af den, der strækker sig lidt hen over hele bundlinjen på teksten, og så får du altså noget lys heroppe. Det giver lige nogle lidt nuancer i teksten, og det kommer altså til at se noget pænere ud, af mine erfaringer i hvert fald. Og det er sådan cirka hvad du kan bruge det her til lige umiddelbart. Så har vi noget der hedder en stroke funktion, som vi nok næsten kan fornemme gør. Den skaber simpelthen en linje enten udenomkring det du nu har valgt, der skal være linje omkring, eller sådan i midt i det hele, i centret af kanten der. Og så altså også inside kan du også vide, altså at der bliver lavet en linje inde i teksten. Som vi ser, så kan vi altså vælge både størrelsen på den, om det kun skal være 1 pixel, og om det skal være 2 pixel, eller hvor meget det nu skal være. Vi kan også vælge, om det skal være rød, lige den farve, vi nu vil have. Og der kan man altså lege en masse med det, og lave en masse videre ting ud, for du kan også vælge, hvilken blend mode den skal have, og hvor gennemsigtig den selvfølgelig skal være. Og hvis vi lige lader den side på, fordi så kan jeg nemlig forklare lidt om senere, hvad man blandt andet kan gøre med det. Så har vi noget, der hedder Inner Shadow. Det er simpelthen en skygge, der kommer indenfor i det, der nu er valgt. Som vi ser her, så ser det faktisk ud som om, at teksten den er nærmest trykket ind i den hvide bjælke her. Og det er altså simpelthen skyggen, der gør det. Så har vi noget, der hedder Inner Glow. Og det er selvfølgelig det modsatte af, at det er en indre skygge. Det er simpelthen lys, der kører rundt i kanten af hele teksten. Og der kan vi altså også vælge her, hvilken farve det skal være. Der skal den vil gerne have det henne på det gule her. Men der plejer jeg simpelthen at sætte den ind på det hvide, hvis jeg endelig bruger den. Det er meget, meget sjældent, jeg bruger den her funktion, da det er de færreste tekster, der ser godt ud med det. Eller andre ting. For den skyld shapes og sådan noget. Men i enkelte tilfælde kan det godt være, at man skal bruge det, men så skal man måske sætte den meget, meget langt ned i opacity, så man næsten ikke kan fornemme, at den er der. Men man stadig alligevel øjet fanger, at der er et eller andet. Der kan du også vælge størrelsen på den. Hvor meget den skal fylde. Den kan fylde det hele. Den kan også kun fylde lige et enkelt par pixels, alt efter hvad man nu skal bruge det til. Den næste funktion her, den bliver brugt meget, meget sjældent. Det kan give et lille glow på teksten blandt andet, men det er ikke særlig tit, at den bliver brugt. Jeg tror ikke, jeg har brugt den i flere år, den funktion, så den springer vi let og elegant over. Så har vi noget, der hedder Color Overlay.
Det bruger jeg meget tit på shapes, og nogle gange også tekster, alt efter hvis jeg lige gider at ændre tekstfarven, eller hvis jeg nu har gjort det fra et tekstlayer til et almindeligt layer, og jeg så ikke kan ændre tekstfarven som sådan, så er det meget let at bruge color overlay. I stedet for, du går simpelthen ind, klikker på den, og så kan du så vælge den farve, som det nu skal være layeret, i stedet for den farve, det nu var tidligere. Nu vi ser her. Og så er det meget let at lige hakke fra, så er den originale farve, og så hakke på igen, så bliver det så den farve, der nu har valgt. Du kan så også vælge, hvilken gennemsigtighed den skal have, og på den måde justere ind, hvordan du vil have, det skal se ud. Udover color overlay, så er der også noget, der hedder gradient overlay. Der kan du også give din tekst, eller hvad det nu, shape, et eller andet, et overlay på forskellige måder. Der er forskellige blend modes, der er også forskellige gradient styles. Du kan lave dine egne også, alt efter hvad for nogle farver du nu vil have ind. Og så kan du også vælge forskellige former for det. Du kan både vælge den lineære, der går ganske, som vi ser her, der går nærmest en linje igennem her, hvor den så bliver, den er lys her, og så bliver den bare mørk ned. Og så kan du også vælge, at den skal være en rund cirkel. Så jeg får se, om jeg kan vise det her på den her, det kan jeg ikke helt. Men en rund cirkel her, med gradient. Og så findes der også, hvor vi ser, at den splitter op lige her, og så bliver den sådan stille og roligt udtonet hernede rundt omkring. Nærmest ligesom om der er viser på et ur, der ligesom adskiller det sorte og hvide, men det så blender sammen til i det der mellemstykket. Så der er reflected, det hvor der går nærmest en lige linje igennem, hvor det så er det mørke, og så bliver det så fadet ud i begge sider. Og så er diamond, det er simpelthen bare nærmest en runde shape, bare med nogle flere kanter på i stedet for. Her der kan du også vælge vinkler, hvordan det skal se ud, hvilken vej den her gradient den skal ligge, og så også hvilken størrelse selvfølgelig, hvordan den skal skales op, og også opacity selvfølgelig, som altid. Du kan også vælge at lave den omvendt, alt efter hvad du nu er til, og hvad der ser pænest ud lige på det. Så har vi noget, der hedder pattern overlay. Det er simpelthen mønstre, eller hvad man kan kalde det, der kan blive lagt over. Det er ikke noget, jeg bruger særligt tit, ikke til sådan noget her. Det er mere, hvis jeg skal lave shirts og sådan noget, så kan det være, at der lige er et enkelt pattern, der skal bruges et sted, til hvis det skal ligne, at trøjen har huller for eksempel, eller et eller andet. Så det bruger jeg også meget sjældent. Outer glow, det kan vi så selvfølgelig ikke se her nu på teksten, fordi vi nemlig allerede har en hvid baggrund. Så kan vi jo selvfølgelig lige gøre sådan her. Og sådan her, så vi se her. Vi kan også sætte det faktisk fra hernede i layeret, alt efter hvad for en farve vi vil have det til at være. Som vi ser her, outer glow kom vi til. Nu skal vi igen lige selvfølgelig sætte det mørke på. Outer glow her. Og der vil vi igen gerne have det gule lys, men så sætter vi lige over på det hvide. Opacity, det er igen helt op til en selv, hvad man vil have. Og så kan du så vælge, hvor stor den ligesom skal, hvor meget den skal lyse op rundt omkring. Meget ligesom inner glow, det er selvfølgelig bare udenpå, i stedet for inde i teksten, eller det markerede, det fyldte område. Så har vi noget, der hedder drop shadow. Det kan være meget, meget nyttigt en gang imellem, lige til at få markeret en tekst eller andet, hvis den falder lige lidt meget ind i. Og så sætter jeg gerne opacity ned på omkring mellem 30 og 40, alt efter hvor markeret den skal være. Og så kan du også vælge, hvor langt væk fra fra det originale, at skyggen skal være. Du kan se, at vi kan køre den meget langt væk. Vi kan også køre den helt tæt på. Men omkring 3-4-5 stykker, det plejer at være rimelig fint. Selvfølgelig jo mindre emnet det bliver, jo tættere på skal den være, for ikke at det kommer til at se mærkeligt ud. Så kan du så til gengæld også det her size, så forøger du så størrelsen af skyggen. Vi prøver at sætte opacity op her, så kan det lidt mere tydeligt muligvis. Hvis vi sætter den lidt væk fra, så vi ser, at den spreder sig mere og mere ud, selve skyggen. Jo mere size jo flere pixels du kommer på den. Og det er også noget, man kan lege med, især på tekster, er det rimelig godt. En gang imellem i hvert fald. Man skal ikke bruge det for meget, fordi det kan også komme til at se ganske hæsligt ud. Alt efter hvad man gør. Men for lige at kigge lidt på, hvad
stroke og med opacity og sådan noget det gør, så kan man faktisk se her, hvis vi putter en stroke på her, 3 pixel, og så kan vi lige give den en rød farve, så vi tydeligt kan se den på den her baggrund her. Så kan vi altså se nu, at vi har stadig den originale tekst indeni, og vi har så den røde border udenom, altså den røde stroke. På opacity, det gælder hele layeret, både effekterne man har sat på osv. Så vil se, at den bliver stille og roligt mere og mere gennemsigtig. Jo længere ned i opacity man kommer, til sidst så rammer man 0, og så er der selvfølgelig fuldstændig gennemsigtig. Man kan ikke se i teksten, eller borderen for den skyld. På fill, der er der til gengæld den smarte funktion, at det er kun det originale, der forsvinder væk. Det vil sige, at alle de effekter, du har kommet på, skyggen, det kan også være, stroken her, de forbliver altså stadig ved samme opacity, altså samme 100% gennemsigtighed, 0% gennemsigtighed, det vil sige, at man kan stadig se dem 100%, men man kan så til gengæld fjerne det originale, så tilbage står nærmest kun borderen. Det kan jo se, det kan man bruge til forskellige ting, som jeg kan komme ind på en anden gang, hvor vi nok kommer ind på noget tekstguide blandet, hvor man kan lave nogle sjove ting med det, hvis det passer ind igen selvfølgelig. Og det er sådan lidt omkring de funktioner, og hvad fill og opacity gør. Bare lige for at opsummere, så fill, det er altså kun det originale, man ændrer gennemsigtighed på, og opacity, det er det hele, både originalen og de effekter, man nu engang har puttet på sit emne, som man altså skifter opacity på her. Og man kan også se hernede, at på der, hvor vi har noget color overlay på, så kan vi ikke fjerne noget fill lige nu, fordi at der er selvfølgelig lagt et lag farve henover. Så det vi egentlig fjerner nu, det er det hvide nedunder, men det kan vi selvfølgelig ikke se, på grund af at det hele er markeret, eller er fyldt over med den mørkegrå farve. Til gengæld så kan vi selvfølgelig fjerne den her, og gøre det gennemsigtigt med opacity. Så er der lige en anden funktion i Blending Options, som jeg ikke kan vise med teksten som sådan. Det er til gengæld noget, man nok vil definere som en 3D-effekt. Det er simpelthen, når du kommer ind i Blending Options, du kan også i stedet for at højreklikke og trykke Blending Options, så kan du også uden for teksten her, hvor der står layer 1, så kan du dobbeltklikke, og så kommer du også ind på Blending Options her, menuen. Og så kan du så hernede, hvor der står Advanced Blending, og så lige nede under Fill Opacity, så kan du så vælge Channels, der står der er et R, G og et B, det står for Red, Green og Blue. Så vidt jeg lige kan huske, ja, det skulle det meget gerne være. Og der kan du altså så lave en 3D-effekt, og det gør du simpelthen ved, at du fjerner hakket i R'et, så udenbart så kan du så ikke se noget, nogen forskel, men det kan du så gøre, hvis du så flytter layeret, det layer, som du nu har fjernet R-tegnet på. Og det kan du så gøre ved, at nede på dit keyboard, på piltasterne, så kan du rykke den 3 til siden for eksempel, ved at tryk 3 gange på keyboardet, 1, 2, 3, og som I nok kan se, så kan I så se, at der kommer en rød kant på den ene side, og en turkisfarvet kant på den anden side. Og det giver altså den her 3D-effekt, som er blevet ganske populært inden for signaturmaking her på det sidste, og det kan altså give nogle gode effekter, hvis man bruger det med omhu selvfølgelig. Hvordan man bruger det ordentligt efter, hvad jeg synes i hvert fald, det kommer vi ind på en anden gang. Og lige nu så er det bare lige for at vise, hvordan man egentlig gør det. Udover det, så er der faktisk ikke de store ting inden for Blending Options og Opacity Fill, der sådan rigtig kan betegnes mere. Mere avancerede ting som alpha layers og sådan noget, det kan vi komme ind på en anden gang. Men indtil da, så kan I rode rundt lidt med de forskellige funktioner her, hvis I ikke allerede I gør det i forvejen. Og så ses vi, eller så kommer vi tilbage igen med en ny guide, eller jeg kommer tilbage med en ny guide her om ganske kort tid forhåbentlig, omkring et nyt emne. Og I skal stadig huske på, at hvis I har nogle spørgsmål eller nogle emner, I gerne vil have taget op i de her miniguides eller tutorials, så skriver jeg dem bare ned, og så skal jeg nok prøve at få indlemmet dem på et tidspunkt. Det var alt for nu. Tak fordi I gad at se med.